Jeg synes, at NATO er super vigtigt. Jeg kunne se, i hvert fald de gange, hvor vi havde noget samarbejde, også på den sidste store afsluttende øvelse, hvor vi egentlig arbejder ret koordineret med både spanier, italienere og kanadier, at det virker. Jeg synes i hvert fald, det gav mig en stor tiltro. Jeg tror, at de sidste mange år, hvor vi har haft mere sådan et coin-fokus, og det var meget, at vi har én enhed, der løser sin opgave, men så meget arbejdede man heller ikke sammen med andre nationer. Altså, vi arbejdede ved siden af hinanden. Hvor her, der fik jeg sådan lidt fornyet tro på, at det kan vi nok godt. Vi havde en samtræningsdag med nogle kanadier, hvor vi var ude, fik lov til at se på deres udrustning, se på deres bil og lavede en demo af, hvordan de laver et angreb. Vi lavede en demo af, hvordan vi laver et angreb. Soldaterne kunne udveksle erfaringer. Og jeg føler mig så meget, meget tryg ved at skulle stå ved siden af en kanadier, eksempelvis efter at have set, jamen i bund og grund er det jo samme. De har nogenlunde samme værdier som os. Også når man taler med letterne, som vi jo gjorde vores værter. Det var en rigtig god oplevelse at tale med dem. Jeg ville også føle mig rigtig tryg ved at skulle over til Letland og forstærke en af deres enheder. Fordi jeg tror på, at jeg kommunikerer med dem, og jeg tror også på, at vi har en grundlæggende idé om, hvordan vi gerne vil føre krig. Sådan for overordnet niveau.